God eftermiddag og velkommen til et spændende webinar om proces, levnedsmiddel og sundhed. Mit navn er Torben Arntoft, og jeg er projektleder her på Systime og har fornøjelsen af at byde jer velkommen til dette webinar, som jo har til formål at bidrage med faglig inspiration på en let tilgængelig måde. Der vil i efteråret komme en række webinar, og I kan finde programmet på webinar.systime.dk. Inden jeg giver ordet til dagens oplægsholder, så vil jeg lige fortælle, at oplægget vil vare cirka 40 minutter. Herefter er der mulighed for at stille spørgsmål. I kan stille spørgsmål i chatten. Det må I gerne stille undervejs. Så holder jeg øje og samler op og stiller spørgsmålene til oplægsholderen efter oplægget. Jeg skal også nævne, at vi optager webinaret, og at I efterfølgende får et link, så I kan gense det, eller I kan dele det med kolleger, som ikke kunne være til stede i dag. På grund af optagelsen og på grund af GDPR, så nævner jeg ikke jeres navne, når jeg stiller jeres spørgsmål, og chatten er heller ikke synlig i videooptagelsen. Vores oplægsholder i dag, det er Linda Dein Rasmussen, som er forfatter til udgivelsen Proces, Levnedsmiddel og Sundhed, et teknikfag. Bogen er udkommet som e-bog her i starten af august, og jeg håber, I har lyst til at bruge den. Lennart er han har en stor undervisningserfaring inden for PLS, men bogen her er faktisk Lennarts første som forfatter. Så det bliver spændende at høre lidt om bogen og om dine tanker bag udgivelsen, Lennart, og jeg vil derfor give ordet til dig. Tak for det, Torben. Og tak for invitationen til at komme og fortælle om min bog, som jo har været et stykke tid undervejs for mit vedkommende. Jeg vil lige starte med ganske kort og fortælle, hvad jeg sådan lige har tænkt mig at komme igennem i løbet af dagens webinar. Og først lige ganske kort præsentere mig selv, og så kommer der lidt omkring mine tanker om at lave den her bog her, og hvad er ideen med det hele, og hvorfor skal vi overhovedet have en bog til PLS. Formål og anvendelse af bogen. Så kommer der lidt eksempler på designet af bogen, altså eller tankerne bag med, hvordan bogen er tænkt skulle bruges og bygget op. Så kommer der lidt eksempler på, hvad der egentlig er i den her bog. Det er jo et meget bredspektret fag, hvis man kan sige det på den måde. Så det har også været en lang proces, ligesom at udvælge, hvad der skulle med i den her bog. Og til sidst så er der så en afrunding, hvor I har anledning til at stille spørgsmål til mig eller til forlaget angående den her udgivelse. Som sagt, så hedder jeg Lennart Dein Rasmussen. Jeg er uddannet cand. Gent og har undervist i mange år efterhånden i biologi på C og B-niveau og bioteknologi på A-niveau, kemi på A og B-niveau og så rigtig mange år i teknikfag PLS. Varianten, hvis man kan sige det på den måde. Jeg var i sin tid med til at starte PLS på min skole, så det var sådan, hvad skal vi sige, helt fra græsrødderne og så frem til i dag. Og måske er det også det, som har givet mig lidt anledning til at ende ud som forfatter. Nemlig, hvorfor overhovedet overveje at skrive en bog til PLS? Hvordan kunne det gøres, sådan noget? Og mit udgangspunkt, det var sådan set helt grundlæggende, jeg har selv et behov. Og jeg har også, når jeg sådan har talt med forskellige fagkollegaer, både til FIB, eller når vi har været ude som sensorer, eller bare fagkollegaer på egen skole, eller lignende, så har de jo også haft et behov eller et ønske om at kunne tilgå noget PLS-relateret materiale. Og så var det jo, jeg sådan set tænkte, jamen, jeg har ikke fundet den endnu, den her bog, og jeg har været Systimes bibliotek igennem rigtig mange gange. Og så tænkte jeg, jamen, så er der jo kun én ting at gøre, det er at sætte sig ned og så begynde at skrive. Og sådan totalt naivt, fordi som Torben jo også sagde, jeg har ikke skrevet en bog før, så jeg tænkte jo, jamen, hvor svært kan det være? Det er jo sådan set bare at sætte alt det materiale sammen, som vi jo alle sammen sikkert har i bunkevis nede på vores computer, og så sætte hælde det ind i Word og sende det til Systime, og så har vi en bog. Sådan er det ikke. Men jeg henvendte mig til Systime, og de
sagde, det lyder rigtig spændende, fordi vi har ikke en udgivelse, der hedder PLS, så kunne du ikke lige sende os et prøvekapitel? Og det gjorde jeg så. Og heldigvis så er resten historie, som man siger, fordi vi blev i hvert fald enige om, at det tror vi, vi vil gå videre med. Så man kan sige, behovet for den her bog, det var jo sådan set for mit vedkommende, og det er også ligesom det, der igen var udslagsgivende for at lave den her udgivelse. Det var sådan set, at PLS, det er jo sådan et meget konkret fag. Det er meget, altså praksis. Det er meget praksisnært fag. Så jeg manglede nogle konkrete metoder, sådan til, hvordan gør man forskellige ting. Og det er alt lige fra de helt mest simple ting til sådan lidt mere avancerede laboratorietekniske færdigheder. Så kan man også, og det var jo også det, jeg sådan måtte erkende i idégrundlaget til bogen, hvis man kan sige det på den måde, at jeg manglede nogle idéer og noget inspiration til, hvad kan man arbejde med. Det fede ved vores fag her, det er jo sådan set, at der er jo næsten ingen grænser for, hvad man kan arbejde med. Og alligevel så står man nogle gange der og mangler lidt idéer til, hvad kan vi lige, hvordan kan vi komme i gang med et eller andet, og hvad kan vi gøre, og hvad sådan helt konkret. Og en tredje ting, som jeg selv er stødt ind i, og det er I sikkert også derude fra tid til anden, det er noget med kompetencer, altså simpelthen at styrke elevernes kompetencer, både sådan i det faglige og teoretisk funderede, men også i det praktiske og udførelse. Så alt i alt, så var det måske bare et ønske om ligesom at samle noget materiale i en udgivelse, som sådan kunne fungere som en slags håndbog eller grundbog til PLS. Så det var formålet. Det var simpelthen at skabe en grundbog, som kunne introducere vores elever til faget PLS, og ikke mindst nogle af de mange metoder, som vi kan bruge af. Det var jo selvfølgelig med den her bog også at give eleverne nogle redskaber til ligesom at dykke ned i, hvordan man ligesom kan planlægge og producere og ikke mindst dokumentere et projekt. PLS er jo, kan man sige, et projektorienteret fag, som også kræver en del dokumentation. Og der har jeg jo også selv oplevet, at mangel på dokumentation, det kan jo ødelægge et ellers godt projekt. Så hvordan skulle man gøre det? Jamen, jeg vil jo sådan i bogen i hvert fald forsøge at introducere noget baggrundsviden. Og det skulle forstås på den måde, at det her, det skulle ikke være en lærebog totalt i bioteknologi med alle de bioteknologiske detaljer, der nu er derude, fordi det er der andre bøger til, og dem har SysTime også nogle stykker af, så der kan man læse mere end det. Men man kan sige, men at få introduceret nogle emner og noget viden og noget faktualitet, det var vigtigt for mig. Og så var det også ligesom, hvordan kan man arbejde med nogle teknikker, hvordan kan man arbejde med nogle analyser i det her projektorienterede fag. Og så en rigtig vigtig ting, som jeg i hvert fald selv er stødt ind i mange gange, det er den der mangel på sprog, hvis vi kan kalde det det. Altså, jeg synes jo, det er fedt, når man faktisk kan kalde tingene det, de hedder. Og også anvende det i sin afrapportering og sit skriftlige arbejde. Så anvendelse og brug af fagbegreber, det har jeg også forsøgt at gøre noget af i beskrivelsen i flere kapitlerne, sådan at det kommer på plads, og man i hvert fald kan slå det op der. Så var der den der, som jeg selv synes har været utrolig svær at håndtere i PLS, nemlig det der med at komme ind på lovgivning, relevant lovgivning. Ja, hvad er det? Så jeg har forsøgt at komme med nogle bud, om ikke andet, på noget lovgivningsstof, som man kan introducere eleverne til, så de kan se, at der er faktisk nogle gange en mening med galskaben i det, vi retter og fortæller dem. Ja. Så havde jeg også et personligt dogme, hvis man kan sige det på den måde, da jeg skulle skrive bogen. Fordi jeg har jo i min tid som underviser og mangeårig censor på rigtig mange forskellige skoler oplevet alt lige fra den lille skole med
Ja, alle vil jo sige, at de har et lille budget, men der er i hvert fald forskel på budgetterne ude på skolerne. Skal vi ikke sige det på den måde? Så mit dogme også med at skrive bogen, det var sådan set at lægge vægt på at beskrive og anvende nogle metoder, som jeg i hvert fald forestiller mig er tilgængelige på alle ungdomsuddannelser, som har med naturvidenskab at gøre, og som har laboratorier til sin rådighed, hvor man laver eksperimenter og forsøg og den slags. Uden at skulle ud og indkøbe dyrt udstyr. Fordi altså alt kan jo lade sig gøre, bare man har penge nok og det rette udstyr. Men det er jo ikke universiteterne. Altså det er jo de færreste, der har et masse spektrometer stående nede i kælderen, for eksempel. Så man kan sige, med de forhåndværende tilgængelige remedier, der kan man komme rigtig langt. Og det er også ligesom mit bud i hvert fald på at komme med nogle forslag til det. Der er jo mange veje til Rom, som man siger. Der er mange måder at gøre ting på. Så jeg vil sige, det her det er jo ikke en endelig facitliste på, hvordan ting skal gøres, men det er et bud på, hvordan ting kan gøres. Så man kan sige, hvordan skal man så bruge bogen, eller hvordan kan man bruge bogen? Ja, så det, der også er vigtigt for mig, eller i hvert fald vigtigt for mig at sige, det er, at alle kapitlerne, dem kan man sådan set tage enkeltvis og gøre brug af, uden nødvendigvis at skulle vide, hvad der står i de andre. Nogle steder er der referencer til tidligere kapitler, men det er sådan set mere servicehensyn til jer, sådan at I kan finde noget mere om emnet, når det bliver introduceret et sted, eller kan læse mere om det. Men det hele kan læses uafhængigt af hinanden. Så er det også min tanke i hvert fald, at bogen den kan anvendes som en form for opslagsværk. Man kan hurtigt få noget information omkring en teknik eller noget baggrundsviden. Det kan anvendes som teoretisk introduktion til udvalgte emner, så man kan starte et nyt emne op. Så kan det bruges som dataopsamling, og det vil jeg komme ind på lidt senere i præsentationen her, hvordan man gør det. Det er, synes jeg, en rigtig fed feature, vi har fået bygget ind i samarbejde med SysTime i den bog her. Så er det bestemt tanken, at den forhåbentlig kan bruges som inspiration, men også i idégrundlag til ting, man kan arbejde med. Nogle gange så handler det jo bare om at få de gode idéer, og jeg har bestemt ikke fået alle de gode idéer, men jeg har hørt mange gode idéer, og nogle af dem har jeg også fundet på selv. Og noget af det er præsenteret her i bogen. Så forhåbentlig er der lidt inspiration at hente, og måske især til de nye undervisere også. Og så var en af tankerne sådan set også, at den her bog, den kunne bruges som supplement faktisk også til andre fag. Men bare selv mene, at man også kan bruge dele af den her bog, både i kemi og i biologi og i bioteknologi undervisningen. Der er et helt kapitel, som efter min overbevisning i hvert fald ikke er beskrevet specielt godt eller sådan set ikke rigtigt er beskrevet i andre lærebøger. I hvert fald ikke på samme måde. Så det har jeg så forsøgt at gøre. Det kommer jeg ind på lidt senere, når jeg fortæller jer, hvad bogen den indeholder. Først så vil jeg lige fortælle lidt om ideen bag bogens design. Så man kan sige, udover at den sådan indeholder en række kapitler, som hver især har et eller andet tema eller teknik eller overskrift, eller hvad man nu skal kalde det, så er der også lagt nogle forskellige ting ind. De hedder, hvad tænker du, opgaver og øvelser, og det giver måske lidt sig selv, hvad det er, men jeg vil lige forklare, hvad ideen med det er. Hvad tænker du er sådan set tænkt som en form for refleksion eller eftertænksomhed, som kommer i umiddelbart forlængelse af et relevant emne. I det her eksempel, som jeg viser jer her, der er der taget en illustration fra en titreringsøvelse, som er i bogen. Og når man så laver den analyse der, så kan man jo godt nogle gange bare lave analysen og følge den slavisk, og så skriver man ned, hvad det resultatet bliver. Men nogle gange, så kunne man måske godt sådan lige reflektere lidt over, hvad det er, man laver. Og der har jeg forsøgt nogle steder at lægge sådan nogle, hvad tænker du, bokse ind,
Og her kunne der så være, jamen, hvad kunne der være usikkerhed lige præcis på den her analyse? Og hvad kunne egentlig fordreje jeres resultat, sådan man ligesom tænker lidt over det? Det er godt at have med, også når man skal diskutere sine resultater senere. Jeg har nogle steder kommet med et bud på et svar, og andre steder er det ligesom lagt op til, at det skal måske være en klassediskussion eller en diskussion ude i de grupper, man eventuelt kunne tænke sig at være i. Så det er sådan, hvad tænker du? De er placeret rundt omkring i de kapitlerne under de forskellige afsnit. Så er der også opgaver. Opgaver er ligesom øvelserne, som vi kommer tilbage til, placeret sidst i hvert kapitel. Og overvejelsen med dem er, at jeg har altid godt selv kunne lide i hvert fald, at det var nemt at finde opgaverne. Så derfor så har jeg tænkt, jamen opgaven, de skal bare ligge sidst i hver kapitel. Og de er selvfølgelig, var jeg lige ved at sige, relateret til det kapitel, de nu står i. Så her har jeg et eksempel på en opgave, som handler om fosforsyre. Der er en opgave med 7 underspørgsmål til. Og som I kan se, så består opgaven sådan set bare af nogle spørgsmål. Den her opgave, den er lagt ind i et kapitel, som handler om sikkerhed. Så derfor så er spørgsmålet selvfølgelig relateret til sikkerhed og til sikkerhedsdatablade, som er et af punkterne i sikkerhedskapitlet, som er en ret relevant ting, i hvert fald i min optik, at kende til, at man skal kende til sikkerhed. Så derfor så er der sådan ligesom lavet sådan en opgave til, som oplæg til diskussion. Der findes også, vil jeg sige, en anden type opgaver. Sådan en har vi et eksempel på her. Det er så til et andet kapitel. Og den her handler om koffein. Den handler sådan set mere om mængdeberegninger. Fordi det er også min erfaring, at det er noget, som går galt af og til, når elever de skal lave mængdeberegninger. Så her er simpelthen et eksempel på en mængdeberegningsopgave. Fordi jeg har lavet opgaven sådan, at den relaterer mig til noget, de hele tiden ville skulle gøre, når de laver et projekt. Det er ikke utænkeligt, at de skal have et eller andet stof, som de skal lave en eller anden opløsning af. Og hvordan gør man så det? Der skal de lave nogle mængdeberegninger, og det skal de gøre hele tiden. Og for at blive fortrolige med det, ja, så kan de jo for eksempel blive sat til at lave den her opgave. Forskellen på den her opgave og den, vi havde før, det er, her der har jeg lagt nogle svar ind. Så eleverne kan faktisk se svarene på spørgsmålene med det samme. Og der kan man jo selvfølgelig diskutere, om det er hensigtsmæssigt, fordi så kan de bare klikke svarene, men det er ikke det, der er pointen med opgaven jo. Pointen er jo sådan set, at I har muligheden for at tage de her opgaver og give til eleverne, og så kan de sådan set evaluere sig selv derefter. I behøves ikke efterfølgende ind og skulle lave noget retarbejde eller diskutere det, medmindre der er nogle forståelsesspørgsmål eller lignende. Det er klart. Så det er sådan ligesom, skal vi kalde det, didaktiske overvejelser omkring de to typer opgaver, jeg har lagt ind. Og de ligger som sagt alle sammen til sidst efter hvert kapitel. Så er der til sidst øvelser. Og jeg skal skynde mig at sige, at bogen er ikke spækket med forskellige øvelser. Og det er der også en god grund til. Der er nogle få udvalgte øvelser. Og grunden er sådan set, at i min optik i hvert fald, så er PLS jo igen et meget praksisnært fag, hvor man ligesom skal lave noget hands-on og lave. Så det er ikke sådan et, nu har vi teori, og så laver vi en øvelse, der passer til teorien, og så har vi noget mere teori og en ny øvelse. Det er ikke den måde, jeg har kørt undervisning på. Men der er nogle få øvelser, som jeg har udvalgt. Det her er et eksempel på en øvelse, som jeg selv har lavet, som hedder isolering og identifikation af bakterier. Og den er god på den måde, at den kommer igennem nogle forskellige mikrobiologiske teknikker, som er uundværlige og væsentlige at kunne, når man skal arbejde med mikrobiologi i PLS. Så derfor så kommer den godt omkring. Så på den måde er der lagt nogle få øvelser ind, som I kan gøre brug af, hvis I har lyst, og ellers så har I sikkert jeres egen. Det
Det var lidt om overvejelserne og hvad skal vi sige, baggrunden for ligesom at lave bogen, og hvordan det hele det nu er formet. Så skulle jeg sådan begynde at lave den her bog. Og det har jo sådan set været en meget stor proces, fordi som I jo også ved, så er PLS jo udmærket ved, at der er rigtig mange valgtemaer at vælge imellem. Og en kombination af samtlige mulige valgtemaer på kryds og tværs, det giver jo mere, end jeg lige har lyst til at regne ud. Men jeg har sat noget sammen, som jeg synes dækker rigtig bredt, også når jeg sådan har talt med kollegaer. Altså, vi er rigtig mange, vil jeg sige, som inklusive mig selv, der har arbejdet for eksempel med fødevarer, hvilket den her bog jo også bærer præg af. Men ganske kort, så startede jeg med at give en introduktion til teknikfaget, og det kan man sige, det ved underviseren godt, men så er det måske en måde ligesom at introducere eleverne til, hvad er det her for et fag, og hvad er det egentlig for noget, vi skal igennem, og hvad er det egentlig idéerne med det her fag, hvordan er det bygget op. Og så kommer der noget om projektstyring og laboratoriesikkerhed. Det, der egentlig var udslagsgivende for at skrive bogen i første omgang, det var sådan set kapitel 4, kemiske enhedsoperationer. Det manglede jeg selv rigtig meget. Kommer der noget med analysemetoder, helt konkret hands-on. Noget levnedsmiddelkemi og noget biotek og noget mikrobiologi. Så det vil jeg lige ganske kort fortælle jer om. Som sagt, så handler kapitel 1 lidt mere om, hvad er der er nøgletemaer og valgtemaer i PLS. Hvordan er faget skruet sammen? Hvordan kan faget skrues sammen? Så I ligesom kan få en snak med jeres elever om, hvad det er for noget, I skal arbejde med, og hvad det ligesom handler om. Der er også, hvad skal man sige, nogle idéer til nogle projekter, man kan arbejde med. Så allerede der kan eleverne jo også begynde at idégenerere og måske komme med noget feedback til jer om, hvad det er, de godt kunne tænke sig at arbejde med. Og så lidt om, hvad undervisningsformen er i et fag som PLS. Kapitel 2 er sådan lidt mere konkret, hvad skal vi sige, omkring projektarbejde og projektstyring. Der er noget om projektstyringsværktøjer og mødeafvikling og virtuelle møder og sådan noget, som jo også er blevet en del af pensum, hvis man kan sige det på den måde. Jeg har valgt at fokusere lidt på nogle Gantt-diagrammer, hvordan man kan lave dem på forskellige måder. Jeg synes, det er et vigtigt form for projektstyringsværktøj, og det er jo noget, man bruger i virkeligheden bagefter. Altså Gantt-diagrammer bliver brugt hele tiden ude i den virkelige verden. Det har noget at gøre med digitale platforme til digitale mødeafvikling, og man kan sige, der kom corona, hvis man skal sige noget godt om corona, så kom det jo lige ind for højre med Teams, som pludselig blev allemands eje. Hvis ikke man var vant til at bruge Zoom i forvejen, så lærte man i hvert fald at bruge Teams, som meget bekendt de fleste skoler jo har abonnement til. Og så er der lidt omkring dokumentation i kapitlet også. Og dokumentation, det er jo meget, igen det jeg startede med at sige, jamen altså, hvis ikke du dokumenterer sådan et projekt ordentligt, så kan du jo sådan set starte med at ødelægge projektet fra starten af. Så der er lidt om projektbeskrivelser, der er lidt om at lave logbøger, og der er lidt om, hvordan sådan en teknikfagsrapport opbygget, hvordan kan man opbygge den, så man ligesom når hele vejen rundt, fordi det har I sikkert også stødt på derude. I bliver spurgt, jamen, hvad skal der stå, og hvor mange sider skal det være, og hvad skal overskrifterne være, og så videre, så videre. Det kan I så henvise hertil, og så er der allerede her nogle små opgaver omkring, hvordan man kunne gøre de forskellige ting. Der er en lille øvelse med, hvordan jeg kan diagram og sådan noget der. Det, der jo er lagt vægt på i det her kapitel også, det er sådan set, at jeg har taget som forudsætning, at skolen de ligesom har et M365 abonnement. Det har de fleste skoler, eller også har de noget tilsvarende fra Google. Men ellers så kan man sige, så er der beskrevet software, som er tilgængelig i en gratis version, og som man kan bruge direkte. Så jeg har forsøgt at beskrive software, som man ikke skal ud og bruge ekstra penge på at købe licenser. Det er igen det her med, at det der i bogen, det skal gerne være tilgængeligt for alle skoler.
uden at man skal have den helt store tegnebog op. Så det var sådan lidt om kapitel 2 med projektstyring og dokumentation. Det er jo ganske vigtigt, at de har det på plads. Og især logbogen, at jeg kan ikke sige tit nok til eleverne, at nu skal de huske at dokumentere alt, hvad de laver. Fordi de kan ikke huske det bagefter. Så, og der har vi også nogle gode værktøjer i bogen her, I kan gøre brug af. Ja, nok om det. Så er der et kapitel 3, som jeg jo også... ja, alle kapitlerne er vigtige, synes jeg jo selv. Men det er også meget vigtigt, og det er jo et kapitel, som i min optik sagtens skal bruges af kemiunderviserne også i kemi, fordi det handler om laboratoriesikkerhed, og for den sags skyld også biologi- og biotekunderviserne. Laboratoriesikkerhed er noget, man ikke kommer udenom, og det er noget, eleverne skal vide noget om. Og jeg vil sige, at jeg har selv gjort meget ud af, også i PLS, at introducere dem til sikkerhedsdatablade, for ligesom at prøve at læse et sikkerhedsdatablade til de kemikalier, de arbejder med, så de ikke bare kommer og spørger mig hele tiden. Det er jo, når man har sådan nogle store hold der, så bliver det mange spørgsmål, ikke? Men introducere dem til, hvordan de finder informationen og faktisk selv søger den ud. Så i det her kapitel, der kommer vi rundt omkring sikkerhedsudstyr i det hele taget i laboratoriet, og vi kommer ind på, hvordan sådan et laboratoriebord det er indrettet. Vi kommer også ind på, hvordan kemikalier de håndteres, og ikke mindst, hvordan man håndterer kemikalieaffald. Jeg har lige sat sådan et lille udsnit ind af affaldshåndtering, hvor man ligesom siger, jamen jeg har noget affald, eller er det fast, eller er det flydende? Ja, okay, det er flydende, okay, så går vi derned, og hvad sker der så derefter? Så eleverne måske langt hen ad vejen selv kan finde ud af, hvad de skal gøre med affaldet. Og så igen de her sikkerhedsdatablade. Og der er også tilknyttet nogle forskellige opgaver, I kan arbejde med indtil med det. Jeg har også i bogen lagt links ind til, hvor man kan finde nogle gode sikkerhedsdatablade. Og måske kender I nogle helt tredje steder også. Så går vi til kapitel 4. Kapitel 4 var, som jeg sagde, jo ligesom det, der gjorde, at jeg i første omgang havde brug for at skrive bogen. Fordi at, jeg har mange gange måtte demonstrere, hvordan man samlede noget kemisk udstyr, for at sige det på den måde. Hvordan man håndterede kemisk udstyr, hvordan man spændte det op, hvordan, og også lige så meget, hvad hedder tingene. Sådan et eksempel, som jeg har her fra en ekstraktion, der er i afsnit 4.4 der med ekstraktion, der er jo både væske-væske-ekstraktion og ekstraktion fra fast stof, som vi laver med sådan en soxlet, som I kan se en tegning af her. Og bare det ligesom at udpege, hvad hedder de forskellige dele på den her soxlet-udstyr, det synes jeg er vigtigt, at man beskriver tingene rigtigt. Så det har jeg gjort meget ud af, ligesom at forsøge at pege det ud for eleverne, hvad det er, det hedder. Der er et andet eksempel her fra filtrering. Der er både en almindelig filtrering og en sugefiltrering, som er med i bogen. Men det, der egentlig også lige vil vise jer her, det er, at jeg har forsøgt at lave sådan en boks ved de forskellige enhedsoperationer, som ligesom opridser nogle vigtige ord, som har med den her teknik eller den her enhedsoperation at gøre. Så når vi taler om filtrering, hvad er det så lige, vi snakker om, når vi taler om opslæmning eller filtrat eller remanens? Det er dog et underligt ord, ikke også? Så det er jo ikke noget, de hører ud over, når de snakker om filtrering, tænker jeg. Så der har jeg forsøgt ligesom at sætte nogle vigtige ord ind, så de også ligesom er belyst. Så jeg synes, jeg havde meget brug for sådan et værktøjskapitel, hvis man kan sige det på den måde, til hvordan man anvender forskelligt udstyr. Og hvis jeg lige må gå tilbage til indholdet i kapitel 4, så kan I se her, at jeg har valgt 10
enhedsoperationer ud, og den opmærksomme læser vil jo selvfølgelig straks sidde og notere, at der er ikke alt, hvad der findes af kemiske analyseudstyr beskrevet her. Men jeg vil sige, at jeg har valgt det ud, som jeg i hvert fald kvæg min egen erfaring vil sige, det er nok det, de arbejder mest med. Ja, titrering og omrøring og ekstraktion og destillation, det har de i hvert fald hos mig lavet hele tiden. Så det er jo, synes jeg, var en nødvendighed at få beskrevet. Jeg har selv brugt meget TLC som analyse. Så derfor så har jeg valgt de her 10 ud, og håber, at det dækker også jeres behov derude. Yes. Så bevæger jeg mig videre til kapitel 5. Der begynder det at blive sådan lidt mere analyseteknisk konkret, hvis man kan sige det på den måde. Der har jeg valgt nogle analysemetoder ud til analyse af de produkter, som eleverne nu laver, og også lige så meget til at kvalitetsvurdere det, de nu har lavet. Og der er jo igen forskellige metoder valgt ud. Først så beskriver jeg lige standarder, og der er faktisk en god grund til, at det er med. Det er nemlig, at eleverne faktisk også får præsenteret standard og standardmetoder, og det er jo faktisk noget, man arbejder med ude i det virkelige liv. Der er jo virksomheder, der lever af at lave analyser efter standardmetoder, og så kan man jo have en diskussion om, hvorfor standardmetoder er vigtige. Jeg vil sige, jeg går lidt på kompromis med det, jeg sagde før, fordi de standardmetoder, jeg nu har præsenteret jer for her, det er de her NMKL-metoder, som jo ikke er gratis. Men jeg har alligevel valgt at lægge links ind til metoderne i bogen, så I let kan finde dem. Jeg har selv købt et par stykker af dem til min egen undervisning og har haft god fornøjelse af at bruge et par stykker af dem, og også ligesom kunne vise eleverne, at det her, det er faktisk noget, man bruger ude i de professionelle laboratorier, og det er faktisk sådan, man gør, og vi gør stort set det samme her i vores laboratorier, og vi følger den her metode sådan rimeligt. Så har jeg lagt nogle metoder ind, som jeg sagde, til analyse og kvalitetsvurdering af de produkter, de nu laver, omkring levnedsmidler til at analysere for tørstof i en fødevare, eller analysere for fedtindhold. Og derudover, så efter hver af analyserne, så er der faktisk lagt ind, at man kan indtaste sine forskellige resultater i selve e-bogen. Og det synes jeg jo er lidt fedt, fordi at så kan man jo taste ind, og så kan man gemme det. Man skal lige huske at gemme det, ikke? Og så er der sådan en lille knap, der hedder hen som PDF og Wupti. Så har man et dokument liggende på sin computer med alle sine analyseresultater, og der står oven i købet på dokumentet, hvad det er for en analyse, man har lavet. Og så er det sådan set bare at bruge det i en rapport, eller i hvert fald have det som bilag eller logbogsmateriale til at kunne afskrive senere. Og det er jo sådan, at det bliver gemt i e-bogen indtil næste gang, man laver analysen, og så overskriver de data, man nu har. Det synes jeg selv er en ret fed feature. Så vil jeg også gerne lige fremhæve en anden ting fra kapitel 5. Noget, som jeg selv har lavet rigtig meget også. Det er nok ikke så anvendeligt på det her glas vand, men det er nemlig noget at gøre med sensoriske analyser. Jeg har i hvert fald, som jeg sagde før, arbejdet meget med fødevareprodukter og analyse af dem. Og i den forbindelse kommer vi jo ikke udenom sensoriske analyser. Jeg har valgt, at mine elever de skulle afrapportere efter en metode kaldt QDA-metoden. Og der afrapporterer man i sådan et radardiagram, eller et spiderweb, er der også nogen, der kalder dem. Og det er i hvert fald min erfaring, at
Det er ikke altid lige nemt at lave sådan en spiderweb. Og det er i hvert fald slet ikke nemt at lave sådan en spiderweb, som I ser der til højre på tegningen, hvor man ligesom sammenligner, skal vi sige, forskellige batches af et produkt, man er ved at udvikle på. Så derfor så har jeg i samarbejde med SysTime faktisk fået lavet, så man interaktivt kan indtaste sit produkt, og det er faktisk lige vise jer, hvordan det virker. Det er jo altid spændende med sådan en live demo her. Jeg skulle gerne have snydt lidt hjemmefra og fundet siden på internettet, hvor den ligger. Og der kan I se, der er sådan en interaktivitet, der hedder lav en sensorisk analyse, og så har jeg måske lavet en noget, jeg tit har lavet, en energibar, det kunne jo så være batch nummer 1. Og så vil jeg, og så kan man så her, man har selvfølgelig indsamlet nogle data fra sin QDA-metode, men når man så skal have dem tastet ind, så kunne man jo så sige, at den her, den ligger så lige på et eller andet, hvad ved jeg. Sådan der. Så kunne den se sådan ud. Og så laver man så batch nummer 2. Sådan der. Og første gang så sagde de, at den var sur. Og så den har vi skruet lidt ned for surheden og skruet måske lidt op for det søde. På den måde der, så kan man faktisk lynhurtigt interaktivt med det samme sammenligne sine produkter. Og lægge mærke til, at man også kan downloade den her figur og indsætte den direkte i sin rapport eller i sin afrapportering til jer. Jeg synes selv, det er blevet ret godt, en ret fed feature. Så den er jeg i hvert fald selv glad for. Og man kan sige, at diagrammet det bliver rimelig pænt hver gang. Yes. Tilbage til sådan der. Yes. Det var bare lige for at vise jer en mulighed for at lave sådan et diagram ind i selve e-bogen. Det var nok om bogens analyser. Så kommer vi til kapitel 6, som jeg synes er lidt vigtigt, og det kan jeg nok ikke overraske mig for, fordi at, jeg har arbejdet meget med fødevarer, og når vi arbejder med fødevarer, så kommer vi nok ikke udenom levnedsmiddelkemien. Så der er beskrevet en hel del omkring levnedsmiddelkemi og de energigivende stoffer og alverdens forskellige kemiske, biologiske ting, som kan være gode at vide. Og der er også indlagt nogle opgaver og en enkelt øvelse til det kapitel her. Dyk ned i det, og det er så et eksempel på her, jeg tænker, at det kan også bruges i andre fag, plus at det kan give en introduktion til nogle af de her biologisk-kemiske teoretiske emner, som danner grundlaget for at arbejde med nogle af de ting i fødevarer. Det er jo meget rart at vide, hvad det er, sukker og sukkerstoffer, det er for noget, altså et hvad hedder det, monosaccharid eller et polypeptid eller tertiær struktur, eller hvad det kunne være, det nu er for noget. Så det er beskrevet lidt i kapitel 6, det vil jeg ikke vise jer sådan, så meget om yderligere, det kan I gå ind i bogen og kigge, hvis I har lyst. Kapitel 7 handler om bioteknologi, som jo er et af de obligatoriske emner. Umiddelbart ser det jo sådan rimelig overskueligt ud med tre afsnit. Jeg vil sige, der er dog en del nede i underafsnittene. Det har også været intentionen, at det ikke skulle være en færdig bioteknologibog, som indeholder alle aspekter af bioteknologien, men måske nærmere de aspekter, som ligesom handler om det, som vi gerne vil arbejde med i PLS-regi. Og en af de ting, som jeg tænker, hvis vi dykker ned i afsnit 7.1, som
Nogle gange også giver udfordringer, det er at lave fortyndingsrækker, og der er jo flere, selvfølgelig flere måder at lave det på. Det er i hvert fald beskrevet lidt, hvad en fortyndingsrække er, og hvad den er god til. Og så skal jeg for øvrigt lige skynde mig at sige, det glemte jeg at sige, at der også er en introduktion til nogle af de her forskellige metoder, hvad man egentlig kan bruge dem til. Det er meget fint, der er nogle metoder, man kan arbejde med i PLS, men ja, det er fint, du fortæller os om, hvad en fortyndingsrække er. Hvornår skal vi bruge det? Hvad kan vi bruge det til? Det har jeg også forsøgt at komme med nogle eksempler på i starten af bogen. I kan se her, der står lidt om fortyndingsrækker. Hvor kunne man tænke sig at skulle anvende noget med fortyndingsrækker henne? Og igen, det er bare min bud, og der kan sikkert være mange flere end dem, jeg har ridset op her, men man kan sige, så er der i hvert fald noget at komme i gang på. Det var fortyndingsrækker. Der er nogle andre bioteknologiske metoder, der er beskrevet i bogen, og så kan man jo også diskutere, jamen, er LISA noget, som vi lige laver? Det er der jo både og, kan man sige, fordi at, der findes jo diverse quick kits, som man benytter sig af ELISA-teknologi, hvis man kan sige det på den måde. Og jeg har selv været ude at besøge virksomheder, hvor vi har lavet noget analyse på fødevarer, som har været lavet med ELISA-teknologi. Så der har I jo mulighed for måske at kombinere noget virksomhedsbesøg sammen med noget af det her. Så kan de i hvert fald få en introduktion til nogle af de ting på nærmeste hånd i bogen her. Så er der et af mine hjertebørn, det er, jeg har arbejdet stort set hvad det eneste år med mejeriteknik, fordi jeg er ud af en gammel mejeristfamilie selv, så jeg har spist ost hele mit liv, så jeg synes jo selvfølgelig også, at mine elever, de skulle lave ost altid, selvom de nogle gange hellere vil lave øl, eller hvad det nu kunne være. Men mejeriteknik er et eksempel på noget, man kan arbejde med, og det er i hvert fald et virkelig godt emne i PLS, synes jeg selv, fordi der er rigtig mange aspekter, og der er virkelig nemme oste, og der er virkelig svære oste at lave, så... Der er også lidt teori og lidt forskellige introduktion til, hvordan man kan arbejde med det. Det sidste kapitel, det handler om mikrober. Det er jo også noget, der står mig nær. Jeg synes, det er fantastisk at arbejde med mikroorganismer. Altså, det, jeg kan blive helt væk i sådan en petriskål med forskellige farver i og kigge på sådan nogle bakterier og svampe og hvad der nu kan være på. Jeg starter lige med at forklare lidt om, hvad mikroorganismer det er for noget. Jeg fortæller også lidt omkring systematik og biologi, så man kan sige, der er en lille smule klassifikation faktisk også i kapitlet her, men jeg synes, det er vigtigt for ligesom at forståelsen af, hvordan hierarkisk tingene er inddelt. Der er også lidt om celletyper, altså øvre prokaryoter, og hvad er det for noget med cellevægge og alt sådan noget, så det vil sige, også her kan man forhåbentlig få den viden, man skal bruge i bogen. Så er der jo nok så vigtigt, og det er jo her, hvor det virkelig kommer til udtryk i PLS, nemlig de mikrobiologiske arbejdsmetoder. Det har i hvert fald været noget, jeg har oplevet, har været svært ligesom også at finde samlet i hvert fald. Man kan jo altid finde det materiale, man skal bruge 1000 forskellige steder. Jeg har forsøgt at samle nogle af de der ting, vi nu skal, eller jeg har gjort brug af, når jeg har arbejdet med mikrobiologi, og der kan I jo se, det er alt lige fra fremstilling af næringssubstrater og forskellige dyrkningsmetoder, alt afhængig af, om det er noget flydende eller faste medier, og om man skal det ene og det andet. Hvordan poder man forskellige måder, og hvordan laver man forskellige udstrydninger, alt afhængig af, hvad man skal lave. Og så er der en enkelt analyse med gramfarvning. Og jeg skal lige skynde mig at sige, at der er også oplæg til diskussion omkring den øvelse, fordi at førhen der var det jo ikke helt ugift i alle de kemikalier, man brugte. Så... Det står der også noget om i kapitlet. Så igen, så vender man lige tilbage til sikkerhedskapitlet der. Så jeg vil sige, der er også noget god hands-on viden at hente på kapitel 8 der. Så bliver det hele rundet af. Der er mange af de her ting, og det er jo især måske nogle af de sikkerhedsaspekterne, som er lagt ind i appendix, så de i hvert fald er nemme at finde. Hvis I skal bruge en H-sætning eller en P-sætning, hvis det er noget, I arbejder med eller vil slå op, hvis eleverne finder et sådan et datablad, og så finder P103, når man så står der, hvad betyder det? Ja, man skal læse etiketten. Nej, okay. Ja, det er en god idé. Så, og der er igen et opresummering af, hvad faresymbolerne de betyder, hvis ikke man kan huske det, så kan man hente det der.
Og så vil jeg lige til sidst måske henlede opmærksomheden på, at der faktisk er sådan en lille værktøjsknap også. Det er altså ret fedt, at man lige kan hente det periodiske system, og man så klikker ind på de forskellige elementer, så får man ret hurtigt alverdens data, som man kan gøre brug af, hvis man for eksempel skal lave mængdeberegninger eller noget andet. Ja, jeg tror faktisk sådan overordnet, at det var ved at være det, jeg sådan lige ville præsentere omkring bogen. Så nu håber jeg selvfølgelig bare, at I også synes, at det er en god idé, og I vil bruge min bog. Fordi at jeg har i hvert fald lagt meget tjæl i at få valgt det, jeg mener vil være noget godt materiale til jer. Så ja. Tusind tak, Lennart. Hvad hedder det? Og vi er jo altid åbne for input og kommentarer og forslag, og dem er I velkommen til at komme med nu. Vi har lidt tid til nogle spørgsmål, og så er I også altid bare velkommen til at skrive til os. Man kan jo enten gøre det gennem bogen, hvor man kan sende feedback direkte, eller så kan man bare skrive til forlaget, så finder det frem til os. Der er kommet et par spørgsmål, som jeg tror måske er lidt til os begge to, men vi kan se, om vi kan svare på dem i samarbejde. Hvad hedder det? Det ene er, om man selv kan tilføje punkter til sensorisk analyse. Og det er jo det redskab, hvor man kan lave den sensoriske analyse. Kan man selv tilføje nogle punkter til den? Og det må man jo sige, at det kan man ikke, som den er nu. Som den er nu, nej, det kan man ikke. Der er det, hvad skal man sige, de fem målepunkter, der ligesom er listet op i bogen. Det er bestemt en god idé. Altså som I så kan man tilføje forskellige batches af sine produkter. Men lige nu, som den er lige nu, der er det låst på surt og sødt og salt og umami. Men og der hvor jeg kommer i billedet, så siger jeg, at jeg kan ikke love, at man kan lave det. Men det er da en god idé, tror jeg. Og bestemt. Hvis du synes, det er en god idé, så er det jo noget, vi kan undersøge og lave som et udviklingsønske og se, om det er noget, der kan lade sig gøre. Ja, jeg synes bestemt. Jeg vil sige, at tanken havde strejfet mig tidligere, og der måtte jeg bare sige, indtil videre, så valgte jeg at gå med og lægge det ind, som jeg selv har brugt mest. I håbet om, at det også var det, som I brugte mest. Men jeg er selvfølgelig godt klar over, at der er mange variationsmuligheder. Så kan vi lave det teknisk, så er det bestemt noget, vi vil se på. Ja. Og det andet, det er faktisk lidt relateret. Og det er noget, som vi også diskuterer en del faktisk og snakker om. Det er nemlig, om bogen kun kommer som e-bog. Og den er jo kun udkommet nu som e-bog. Og jeg synes også, du her i dit oplæg har vist nogle af de gode grunde til, at den fungerer godt som en e-bog, fordi at der er nogle ting, der kan lade sig gøre i en, i en e-bog, men som ikke kan lade sig gøre i en papirbog. Har du selv nogle tanker om det? Jeg tænker generelt ret meget, og der er mange afstemninger og diskussioner sådan inde i mig selv. Jeg vil sige, det mine tanker går på lige i øjeblikket, det er, at nu har jeg ligesom forsøgt at lave en bog, som forhåbentlig rummer det, som I har brug for, og så udkommer den som e-bog. Det fede er, at nu, jeg ved godt, at jeg vil sige, der er ligesom, den er ligesom låst, der er, som den er nu, men det er rimelig nemt at rette i en e-bog, skulle der være et eller andet, en stavefejl eller en eller anden fejl, som I opdager, så brug nu endelig de der indberetningsknapper, de er simpelthen til for det samme. Men så er det nemt og ret, og min tanke er sådan set, at lad den køre et år, lad os få noget input fra jer, sådan vi kan ligesom justere den ind efter. For eksempel, hvis vi nu kan lave det der spiderweb med nogle andre valgmuligheder, så vil det jo være nemt. Det kan selvfølgelig ikke laves i en papirbog, vel? Men man kan sige, det er sådan nogle ting, man kan rette, så e-bogen den fremstår sådan mere helt støbt og finpudset og fri for de værste børnesygdomme. Jeg vil sige, at jeg har lagt mig meget i selen for at få alt sprogligt og fagligt korrekt og rettet der, hvor der har været nogle slåfejl og sådan noget der.
Men så derfor så var ideen sådan set bare, vi laver den som e-bog, lad den være ude hos jer et års tid, forhåbentlig få noget feedback fra jer, som forhåbentlig bruger bogen, og så kan den ligesom tage en helt støbt form, og så synes jeg, at det vil være fedt at få den ud som papirbog, fordi jeg står også har stået mange gange, ligesom I sikkert også gør, at den her laptop her, den hører bare ikke til lige ved siden af en Soxhlet eller en destinationsopstilling. Så det er sådan, for det er vejen over på et bord, hvor det kan stå lidt i fred, eller et lokale ved siden af og anden frem og tilbage, der er det lidt bedre, og også måske lidt bedre at spille lidt ned på en papirbog, end det er at spille ned i tastatur på sin nye MacBook, eller sin nye Lenovo, eller hvad man nu har at gøre med. Så ideen var at ligesom at få finpudset det sidste, selvom vi jo selvfølgelig synes, den er mere eller mindre, som den skal være. Lad der gå et år, og så se, om ikke den er ved at være klar til en papirbogsudgave. Så svaret på det må være, at det er noget, vi bestemt overvejer. Ja. Om den også skal komme som en papirbog. Men lige nu kun som e-bog. Jeg ved ikke, om I har flere spørgsmål derude. Jeg har jo et par stykker, jeg kunne spørge om, men du har faktisk svaret på de fleste af dem i dit oplæg, synes jeg. Så jeg kunne da lige prøve at stille dig det spørgsmål, og nu du selv lige er sprunget ud som forfatter. Har du nogle gode råd til nogen, der går og tænker på det samme? Er det noget, man skal kaste sig ud i, eller hvad tænker du? Hvad har været sværest? Hvad har været mest spændende? Kan du sige en lille smule om det? Altså, det kommer nok ikke som nogen overraskelse, at det er noget, der tager noget tid. Og sikkert også noget energi, fordi det er jo nok de færreste af os, som sætter os ned og bliver forfattere fuldtids fra dag et. Så det vil sige, det er jo som regel noget, vi gør ved siden af vores undervisning eller vores fuldtidsarbejde. Så går vi hjem og skriver om aftenen, så derfor så kan det også komme til at tage noget tid. Så man, men altså, jeg vil også sige, at jeg synes, man skal gøre det, altså. Spring ud i det, men få lavet en god plan for, hvad er det, jeg vil med den her bog. Altså, jeg vil sige, jeg er ikke afskræmt fra at lave en bog mere på et tidspunkt, hvis ellers synes, det er en god idé at have mig som forfatter, eller være med på en bog, for det er jo også en mulighed. Man kan faktisk sætte sig sammen med nogle gode kollegaer, og så skrive den sammen. Det er der jo også noget synergi i, at man ligesom fordeler arbejdsbyrden lidt. Man har måske også nogle forskellige specialer, hver især, som man kan byde ind med i en bog. Det er jo meget almindeligt, der er flere forfattere på en bog. Det var sådan set bare min egen jyske stædighed, som gjorde, at jeg synes, at jeg havde lyst til at skrive en bog selv. Og det gjorde jeg så, men det har så også taget et stykke tid. Men jeg er selv godt tilfreds med resultater. Og jeg vil sige, at jeg synes, man skal gøre det, hvis man har en drøm. Kontakt SysTime, og så prøv at sende dem et bud på, hvad en bog kunne handle om. Skitsere, hvad indholdet, altså hvad er ideen, hvem er målgruppen, lige så vigtigt. Og så kom med nogle linjer, eller et afsnit på, hvordan et afsnit det kunne se ud i en bog af jeres. Så er de bestemt til at tale med. Og, jeg tror altid, at SysTime er interesseret i gode idéer til nye udgivelser. Det er vi helt sikkert. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Der er faktisk kommet et par spørgsmål mere, som kan slå sammen til, om der kommer noget om konserveringsmetoder og noget om fortykningsmidler. Det er hermed noteret i hvert fald, at det er en ufattelig god idé. Så det vil jeg bestemt ikke afvise, at det vil give god mening. Og det er jo noget af det, der er fordelen ved, at bogen er nu som en e-bog. Præcis. Det er jo tilføjelser, at, så det er nogle ting, hvis vi synes, til. At det bærer nok til, at vi vil bruge et afsnit eller to på om det, jamen så er det sådan set, at jeg sætter mig ned og får det skrevet, og så får vi det puttet i. Og så har vi det i e-bogen, og så måske næste år, når vi synes, så er det pludselig med i en papirbog også. Så endnu en fordel ved lige at vente et år med papirudgaven. Men bestemt en god idé. Tak for den. Send det lige til forlaget på en mail, sådan at det ved I godt. Når der er mange bolde i luften, så hvad var det nu? Var det nu det ene, eller var det nu det andet? Så. Ja, ellers så prøver vi at se, om vi lige kan notere det. Ja. Det er super med noget
Men også, input. Men også bagefter, hvis man nu kommer i tanke om et eller andet, ikke? Så skriv endelig til forlaget med gode idéer. Ja. Altså, hvis I synes, det her det mangler vi altså, kunne det ikke være med, så bestemt lydhør over for gode idéer også. Lige præcis. Jeg tror ikke, der er så mange flere spørgsmål tilbage, og tiden er også ved at være gået. Så tusind tak for et rigtig godt oplæg, og tak derude for at have deltaget og for spørgsmål. Der vil gå en lille uges tid, så vil I få et link til optagelsen her, og det kan I jo dele med kolleger, som ikke, hvis I har nogle kolleger, der kunne være interesseret, men som ikke kunne være med i dag. Hvad hedder det? Husk, at I kan se, hvad der kommer af webinarer på webinar.systime.dk. Og med det, så vil jeg sådan set bare sige tak for nu, og tak for i dag.